Sjögrens syndrom er en kronisk gigtlidelse, som påvirker kroppens kirtelfunktioner, især tåre- og spytkirtler, hvilket opleves som øjen- og mundtørhed. Sjögrens syndrom tilhører en undergruppe af gigtlidelser, der benævnes bindevævssygdomme. Carsten Heller Asmussen, der er overlæge, Ph.D. og speciallæge i reumatologi, har her patient Jytte Bjørnbak i konsultation. Jytte Bjørnbak. Velkommen. Tak. Carsten Asmussen. Velkommen. Det er reumatologisk ambulatorium, du er kommet til. Ja. Sid ned. Mange tak. Jeg har fået en henvisning fra din egen læge, som gerne vil have, at du bliver set af en reumatolog. Og han skriver, at du måske har Sjögren, i hvert fald bør vi undersøge dig for det. Ja. Har du snakket med din egen læge om det? Ja, det har jeg. Okay. Jeg har haft nogle problemer med øjnene, at Ja. de var tørre, og min mund er tør. Ja, det skriver din egen læge i henvisningen, at du har problemer med tørre slimhinder. Ja. Og han skriver også, at din tandlæge er bekymret. Du har haft nogle tandskader, du ikke plejer at have. Ja. Og ja, så skriver din egen læge, at du har en høj sænkningsreaktion, og der er kerneantistoffer i dit blod. Jeg vil sige, ud fra de oplysninger, der er fra din egen læge, så kan du sagtens have sygdommen. Men ret beset, så kan jeg ikke vide det. Men jeg synes, det er rimeligt, at vi undersøger dig for det. Og nu har du har lavet sådan et skema her med nogle stamoplysninger, både omkring Sjögren og dit helbred i øvrigt, og du har vist ikke fejlet noget alvorligt tidligere, og allergi, det døjer du heller ikke med. Er der nogen i familien, der har Sjögren eller bindevævssygdom, beslægtet tilstand? Nej. Det er der ikke? Ingen. Nej. Har du været til øjenlæge? Ja, Ja. det har jeg været. Og han sagde, at det kunne godt være, at jeg skulle dryppe øjnene resten af mit liv. Ja. Hvad har du af symptomer nu? Bortset fra øjnene og munden, Ja. så er alt, det kommer og det går. Ja. Det er der, og det forsvinder. Ja. Og det kan være skulder, Ja. og det kan være knæ og fodled og hen fra anklen og ned over fod. Ja. Har du fået nogen forklaring på det? Nej. Du har jo ondt Nej. i lemmerne, i led og muskler. Det har jeg ikke. Nej. Men øjentørheden og mundtørheden, den er der hele tiden, Ja. siden 2004. Ja. Har du indtryk af, at det er blevet værre? Ja, absolut. Absolut, ja. Absolut. Ja. Jeg skal jo også vide, om du fejler noget andet, og det skema, du har lavet her, inden du mødte op i dag, det tyder ikke på, at du har nogle andre alvorlige medicinske sygdomme. Vi skal jo finde ud af, om din tørhed har med Sjögren at gøre, eller ej. Dine blodprøver kunne godt tyde på det, men vi skal nok lave nogle flere undersøgelser for at finde ud af det. Og jeg skal høre, om du har haft hævet spytkirtler. Ja. Det har du haft? Ja. Har du det nu? Ja. Der er lidt at se ved ørerne. Meget lidt, det er ret det har været meget værre. Det har været værre? Ja. Meget værre. Er du blevet undersøgt for det? Ja. Og jeg har fået at vide, at jeg skulle massere dem og tømme dem Er en jævnligt. øre-næse-halsspecialist? Ja. Og kommer der noget ud af det? Ja, det lindrer? gør der. Ja. Okay. Ja. Har du haft nogle udslæt? Hvordan er det med huden? Ja. Meget. På fødder og ben. Ja. Jeg har faktisk taget nogle billeder af det, jeg har på min mobil. Ja, har du med? Ja. Ja. Der er det ene, det er det pæne ben. Det er dit underben. Ja, det er hernede. Ja. Og der kan vi se, at du har et spættet udslæt, som klør. Nej. Hvis jeg var blind, havde jeg ikke opdaget, at jeg havde det. Og det kommer og går? Ja, det kommer, når jeg går lange ture. Ja. Bruger benene, og det gør jeg meget. Ja. Tak skal du have. I forhold til din mund, du har haft hævet spytkirtler, du har i hvert fald, du oplever tørhed af munden, og dine tænder har det ikke så godt. Har du haft svamp i munden? Ja, i starten havde jeg. Ja. Jamen, så skal jeg høre, om du har haft problemer med andre organer. Har der været noget med lungerne, tør hoste? Jeg hoster meget. Ja? Ja. Har du fået undersøgt lungerne? Nej, det har jeg. Du har ikke fået lavet sådan en pusteprøve, en lungefunktionsundersøgelse, eller røntgenbillede af lungerne? Nej. Nej? Det kunne godt være, at vi skulle starte med det. Ja. Er der noget med tarmen, fordøjelsen, afføringen, vægten? Det har der været, men det viser, at det var noget helt andet. Jeg synes, vi skal undersøge dig for Sjögren, og så tror jeg vil sende dig til en øjenlæge yderligere på hospitalet, så vi kan få en aktuel status for, hvordan dine øjne har det lige nu. Ja. Vi skal måle, hvor meget tårevæske du laver, og hvordan øjets overflade ser ud. Ja. Så skal vi have målt på din mund. Den tørhed, du oplever, vi skal lige have tal på, om du har spyt i munden, og i givet fald, hvor meget, om dine kirtler kan lave spyt.
hvis vi stimulerer dem. Fordi det giver mig et indtryk af, hvor tør du er i munden, og også et udgangspunkt for, hvis vi skal behandle din mund. Ja. Vi kan så se, om behandlingen hjælper dig, om du får mere spyt under behandlingen. Så skal vi have taget en stribe blodprøver, og så skal vi have lavet, det ved jeg ikke, om du har læst eller hørt om, en læbebiopsi. Nej, det ved jeg ikke. Nej, det er en vævsprøve, vi tager fra indersiden af underlæben. Det man gør, det er, at man i lokalbedøvelse selvfølgelig, så krænger man lige læben ud her. Og så med et lille snit, så tager man noget væv ud. Og det er jo ikke noget, jeg laver, så det beder jeg vores samarbejdspartnere på tandlægeskolen om at gøre. En øre-næse-halsspecialist kan også gøre det, og en hospitalstandlæge kan gøre det, men vi får tandlægeskolen på Panum Instituttet til at gøre det for os. Ja. Og det er sådan set det, der ligger i en Sjögren-undersøgelse. Det er blodprøver, og vi skal måle, hvor meget spyt du laver, og vi skal kigge på vævet i en vævsprøve, og så skal du til øjenlæge. Goddag, Anne-Marie Lynge, Charlotte Olsen. Og du er blevet henvist fra Carsten Asmussen fra rheumatologisk afdeling? Ja. På mistanke om noget Sjögren? Ja. Altså eller de væsentligste årsager til, at man skal få stillet diagnosen, selvom man ikke har nogen kurerende behandling, så er det dels at få klarhed over, hvorfor man har de symptomer, som du nu har. Og det kan jo virke beroligende, og så kan man forholde sig til, at man har den her diagnose. Og der er også man skal også forebygge, at der ikke kommer yderligere skade. Og det andet væsentlige element ved at få stillet diagnosen, det er muligheden for at få tilskud til tandbehandling. Det er der altså mulighed for? Ja, og det skal være dokumenteret. Altså du skal have været igennem det her udredningsprogram, som vi er nu i gang med. Ja. Dit problem er ikke huller i tænderne, og det er jo rigtig, rigtig fint. Så må du gerne stikke tungen ud af munden. Ja. Og det er rigtigt, hvad jeg kan se, at du har sådan en tendens til at få lidt fuger i tungen. Og det er også typisk, når man har været tør i munden i noget tid, så kommer der faktisk fuger. Det vi gør nu, det er at måle din spytproduktion. Og det foregår simpelthen på den måde, at du skal sidde og savle ned i et bæger. Det lyder specielt, men du skal sidde ganske lidt forbøjet, og så lade spyttet løbe ned i det her bæger i en 15 minutter. Og grunden til, at det er sådan relativt lang tid, det er, at når man som du har nedsat spytsekretion, så går der noget tid, før den bliver igangsat. Et af de første kriterier, man skal opfylde for Sjögren, det er noget af det, jeg spurgte om lige før. Det er mundtørhed. Og det er mundtør i en sådan grad, som du selv har beskrevet, at man kan have svært ved at spise sin mad, uden at drikke vand til. Det kan også være, som du beskriver, at man har tilbagevendende hævelser af sine store spytkirtler, og det er ørespytkirtlen typisk. Og så har man behov for at befugte sin mund hele tiden. Det andet kriterium, det vedrører øjentørhed. Det betyder typisk, at man har behov for at dryppe sine øjne i tårevæske, at man har sådan en sand og rusfornemmelse i øjnene. Det tredje kriterium, det kan fx være, at man har for lavt spytsekretion. Og det måler vi. Og hvis den har en vis værdi, hvis den er meget lav, så vil det ofte være ensbetydende med, at det kan være Sjögren, men det er ikke nok, fordi man kan også være mundtørhed af mange andre årsager, typisk på grund af medicin. Så det fjerde kriterium, det er, at man får målt sin tåresekretion. Og det skal du så have gjort hos øjenlægen. Og han måler simpelthen ved hjælp af et trækpapir i det ydre øjenlåg, hvor meget tårer du producerer, og så ser han også på, om du har skader på hornhinden. Det femte kriterium, det er det, vi kalder en læbe spytkirtelbiopsi. Og det vil vi også gøre her i dag. Og det sjette kriterium, det er positive blodprøver. Det vil sige, at man har antistoffer i blodet, og man har nogle bestemt nogen, der hedder anti-SSA, SSB. Så det er det, der er min opgave her i forbindelse med Sjögren-udredningen. Og så er det, du skal til øjenlæge og have undersøgt dit øjne.
Vivi-symptomer, de er meget klassiske for det her tørre øjne, men der er mange andre tilstande, som giver tørre øjne, og dem vil jeg forsøge ligesom at afdække ved den egentlige øjenundersøgelse. Og øjenundersøgelsen for tørre øjne minder i mange tilfælde om en almindelig øjenundersøgelse, hvor man starter helt systematisk og først tester synet hvert øje for sig. I det, at hvis man har tørre øjne, så påvirker det også selve synsstyrken. Så i første omgang, så vil jeg bede Vivi svare på ved at dække sit venstre øje til med hånden, hvor langt Vivi kan se ned på synstavlen. B, men jeg kan ikke tyde de andre. Det er meget dårligt i højre øje nemlig. Ja. Y, H, T, R, U, tror jeg nok. Ja, så det er sådan knap 0,4 med egen korrektion på det højre øje. Så det er ikke helt optimalt syn der med. Så starter jeg med at se Vivi her forfra. En årsag til, at man kan have tørhedsproblematikker, det kan være, at man har meget stor øjenspalte. Det ser normalt ud for Vivi, men det kan også godt være, at man eksempelvis ikke er i stand til at lukke øjnene helt, når man sover. Så jeg vil bede Vivi om at lukke øjnene, som er helt afslappet. Og der lukker Vivi pænt øjnene, uden nogen spalte. Så bruger jeg min spaltelampe her, som er en slags lille lup her. Der starter man igen systematisk, og jeg kigger først på øjenlågene, om de skulle være fejlrettede, og også på selve øjenvipperne, om de skulle være fejlrettede, og det ser rigtig pænt ud. Så kigger jeg meget på nogle fedtkirtler, der ligger i øjenlågene, om de skulle se ud til at være tilstoppede, fordi tilstoppede fedtkirtler kan også give tør øjenproblematik, og det ser rigtig pænt ud her. Selve tårerfilmen kigger jeg også på her, uden nogle farvninger endnu. Det kan være, der ligesom ligger lidt filamenter, og jeg kigger dernæst på hornhinden og ser, om der skulle være nogle tegn på betændelser, som der også er øget hyppighed af ved tørre øjne. Og det gør jeg så for hvert øje for sig. Når jeg har gjort det, så går jeg over til at måle tårerproduktionen. Og der bruger man en undersøgelse, som benævnes Schirmer, som i virkeligheden er en meget simpel undersøgelse, som består af nogle trækpapirer her, hvor der er en inddeling i millimeter, og hvor man sætter et trækpapir i hver øjenspalte ude i yderkanten, for ikke at irritere hornhinden. Og den sætter jeg så i et øje, der ikke er bedøvet, og beder Vivi om at lukke øjet. Jeg sætter også i det venstre øje, og beder Vivi om at lukke øjnene, og så skal Vivi sidde der i 5 minutter. Nu er der gået 5 minutter, og jeg aflæser så den højre til at være 8 mm, og den venstre til at være 0 mm. Og Vivi, hvilke øje er mest påvirket? Det er venstre, meget. Så det passer jo rigtig, rigtig godt med undersøgelsen her. Det er således, at hvis scoren er under 10 mm, så er det suspekt, og meget suspekt, hvis den er under 5 mm. Dernæst så går jeg over til at farve med noget grønt farvestof, der hedder vitamin. Og det er et farvestof, der farver celler, som ikke trives. Og drypper en enkelt dråbe ned i øjnene. Og her, og en dråbe mere i det andet. Hernæst så graderer jeg farvningen af slimhinden i øjet. I både den yderste sektor og den centrale sektor og den inderste sektor. Og scorer her, hvor mange celler der ligesom farver. Så går jeg over til at farve med et farvestof, der hedder fluosin, som farver de steder, hvor at der ikke længere er dække af de yderste celler af hornhinden. Og med den her farvning, der er der 2 ting, jeg vil vurdere. Dels vil jeg vurdere, hvor lang tid at Vivis tårerfilm kan holde øjet fugtigt. Så kigger jeg på graden af farvbarhed af hornhinden. Det ser ret